Du kraftigt ikke at brække dig i min håndvask. Jeg gør det selv, Hank. Også min tandbørste. Ja, men lad mig lige være alene lidt. Hvad fanden fugle er det der? Men lidt, jeg skal sgu også lige brække mig. Du har bare fået kylling med pernæssauce til. Hallo, lad ham lige være lidt alene. Nej, han har sgu ikke brug for at være tidlig. Hallo. Det havde Danny heller ikke. Hallo, den første time. Hallo. Bagefter så begyndte Stefan bare at kysse med ham. Hvad fanden der sker? Du har lige brækket dig, mand. Så skal det mene, at man bare skal gå i seng for fanden. Du er ikke begyndt at kaste rum med Kan du ikke bare gøre ligesom mig? Gå du fandt over ham, mand? Kraftedeme ikke her i gangen. Skal kraftedeme ikke have brække i gangen. Jeg ved, der står en pæn skænk herinde. Kan du ikke tage den? Det er han altså meget bedre til end mig.